gik da ellers godt. Hvor mange penge er der i kassen? Ja, jeg tror, der er en 3-4.000. Ikke dem, vi vil dele. Vi kan holde en fest. Og jeg kan slet ikke... Prøv lige at se. Er der ikke nogen bagved os? Det behøver ikke være nogen, altså. Der er mange, der kører den her vej, måske. Nej, hvem er han? Hvem er mærke? Han følger mig. Hvem er det? Hvem er det? Det er Hugo. Jeg tror, det er Hugo, ham på tanken. Han har opdaget os. Ja, det er det. Det er Hugo. Den kan ikke køre stærkere. Søn ned på. Jeg gør alt, hvad jeg kan. Han kører ind over. Han kører ind. Pas på. Han er ved at være. Det er Hugo. Det er helt sikkert. Jeg prøver om ikke, jeg kan komme fri af ham, ikke? Væk. Så, hvor bliver han af? Han røg i vandet. Han røg i vandet. Sikke fast. Juhu. Han er væk. Han er færdig. Pas på. Nej. Ja. Nej, vi skal ikke være. Det er ham, der skal være. Fremad, rolig. Puha, af med den her. Nu er vi på sikker side. Fred og ro. Ingen fare. Se lige her, hvor Skal de her af her? Ja. Ej, du ryster lidt. Det må være skinnerne. Ja, det er de skinner, der ligger her. Hvad skal vi hjem og feste? Nu kommer vi over til hovedvejen her, ikke? Så stopper vi lige her. Okay. Vi stopper lige her. Jeg tror, det er meget godt at stoppe her. Jeg tror, det er meget godt at stoppe her. Ja, det.